Jeg står nu ude i det smukke danske sommerland med højt til himlen og udsigt over havet. Og havet er for mig netop der, hvor jeg virkelig får følelsen af at kunne trække vejret. Og det er netop det, jeg vil fokusere på i denne anden film i rækken om pausens betydning på vejrtrækningen. Fordi vejrtrækningen kan være et virkelig effektivt redskab til at bevare roen, få overblik og overskud, så vi fortsætter vores arbejde på en rigtig god og sikker måde. Det er hvad enten om vi spiller et blæserinstrument her, som fløjten er, eller i et hvert andet aktivt og krævende arbejde. Jeg vil i den her film give dig 3 konkrete eksempler på situationer, hvor du kan bruge vejrtrækningen aktivt i din dagligdag. Fordi hvis vi tænker vejrtrækningen som en balance mellem ind- og udånding, så er udåndingen der, hvor vi yder og præsterer og leverer. Og indåndingen er der, hvor vi henter energi igen, hvor vi fylder depoterne godt og grundigt op og får overskuddet igen. Så vi skal altså have en balance mellem de to, fordi hvis balancen ikke er der, så er det, vi ender med at blive slidte og udbrændte, og det kan i værste fald medføre stress. Nu vil jeg lige komme med 3 korte eksempler fra musikkens verden på, hvordan vi bruger vejrtrækningen i forskellige situationer, og derefter vil jeg kort ridse op, hvad det kunne svare til i dit arbejdsliv. I musikken er der tider, hvor vi faktisk ikke har tid til at trække vejret. Musikken fortsætter, vi skal spille. Og hvad gør man så? Jamen, vi bliver nødt til at trække vejret ind. Så vi tager nogle små vejrtrækninger, hyppigt faktisk. Og det er ikke sikkert, at man lægger så meget mærke til dem, men de er der. Så vi hele tiden er mere eller mindre fyldt op. Så vi ikke spiller på de sidste 20% af vores kapacitet. Så er der det andet eksempel, hvor vi har en kort pause indskrevet i musikken. Der kan vi rigtig fylde kapaciteten op, lungerne op, og på den måde kan vi starte den næste frase med et stort overskud og en fornyet energi. Tredje eksempel kunne være mellem 2 værker for eksempel, hvor vi har længere tid til lige at fokusere på vores vejrtrækning og få ro i kroppen. Der kan vi måske nå at lave en vejrtrækningsøvelse og mærke, at der kommer balance igen i kroppen. Det kunne svare til for eksempel, når du står og skal tale og overlevere et budskab. Bare det, at du bevidst trækker vejret ind imellem. Korte vejrtrækninger, som giver dig overskud og lige skaber et moment af ro og faktisk en lille pause, som folk måske ikke lægger mærke til. Så er der det andet eksempel, hvor du bevidst mellem 2 opgaver kan sætte dig og lave nogle dybe ind- og udåndinger, før du går videre med den næste opgave. Så er der det tredje eksempel, hvor du for eksempel i en weekend eller i en ferie som nu, virkelig kan opnå en større balance i kroppen og en større ro, ved faktisk at fokusere i længere tid på din vejrtrækning og få ro på den. Så jeg håber, at du vil bruge denne film som inspiration til at skabe balance mellem at yde og mellem at hente energi. Og så vil jeg håbe, at du fortsat nyder sommeren og nyder pausen.